Hej. Ryslinge Boldklub er simpelthen lige taget til København. Vi står lige ved at lige på enden på Mac'en og lige få lidt at spise. Vi skal ind og se Major inde i Royal Arena. Og så det vlogger vi lidt om, så velkommen til og nyd content. Hej. Så er vi kommet til København, og vi er lige landet. Vi skal lige over og finde de andre nu. Royal Arena ligger derovre. Så nu skal vi bare ind og se en masse Counter-Strike, han er god med. Vi er ankommet til Royal Arena i vores lounge. Her er salen her. Jones, der lige står og nyder sig en lille øl. Så har vi alle de andre gutter herinde. Det skal fandme nok blive en fed dag. Det er jo klasse. Ah, fyld den i hvert fald. Kom on. Amazing shot to the deep bomb set. 2 versus 1 with wonderful very low GL. Gonna have to do the heavy lifting at this stage. Hans McAtee's spawn though. Oh, that's rough. Your ranks, chaotic round. You're on the top of chaos, definitely. Entering the arena, ring slate stage. Knife knows that he's coming to Oxy. So communications, I'm gonna hold this line. He might get the bomb plant, but at least we're gonna have a bit of a flank going in. I'm nervous there. That bomb site is so suspiciously empty. You have to be wondering what else is going on. He's looking straight at it. Smoke goes up. It could have been better time. That might have saved Wonderful here, at least for a second. Although Calyx is dreaming about this one. Below as he gets the kill now, Gale! Below, the pressure is on. They're pushing him from either side, and he knows he has to push on. It's a strong headshot here. There's one more, more six on the other side. Gale! Cold, he's cold. Så er vores lounge hen, så vi lige viser til YouTube nu. Nu har vi værste drikkelse på køen hernede. Så har vi her, hvor vi sidder og spiser. Så har vi lige Christian og Kai, the man themselves. Vi står og ser en masse god CS. Vi glemte at filme vores forret, der fik vi pizza. Nu sidder vi og spiser naks, ris, syge røgler, en masse anlæg. Jeg skal lige have gaffel. Det var ikke meget, du puttede på. Ja. Okay, det er jo ikke sjovt, men overhovedet ikke at slippe med mad. Drinks, mad. Kai. Holde pop hans. Åh, I spiste det synkron. Det var fedt. Føler han får lige en espresso martini til mad. Som er svært på den. Sushi og espresso martini. Hvad siger du til den kombo? Jeg må ikke ret meget sushi, men jeg kan ikke bruge at spise det. Morten, han skal have noget sushi, så han er klar til sæsonen. Det er helt sikkert. Jeg har hørt, man skal spise fisk mindst 2-3 gange om ugen. Har du? Ja, ej, da fandme var det. Ellers var det, da fandme var det. Og lyder den? Så fortæl lige mig det, når du ved det. Her er en tutorial lige, hvordan man bruger spidsen. Se her, mand. Jeg er ikke helt sikker på, at det var rigtigt. Hej igen. Vi har lige holdt en kort spisepause. Og nu skal vi til at køre til nummer 2. Maus og G2. G2, ja. Og jeg glemte faktisk at vise jer det her tidligere. Men der har vi vores sæder her. Så sidder vi og sidder her. Jeg ved ikke, om vi lige kan nå at fange en af de andre gutter rundt.
må vi lige se, om vi kan. Hej. Vloggen vil gerne sige hej til dig. Hej. Hvad synes vi om det indtil videre? Fedt. Fedt. Har du fået nok øl? Nej. Nej, du skal køre hjem. Hvad er nu er vi snart klar til anden omgang. Er du klar på det, gutter? Ja, jeg burde spørge Pille, hvad er det aftensmand, tror jeg. Hvad var aftensmand? Laksen, specielt. Hvad smagte det? Smagte det af pigernes 9. klasse toilet. Hvad siger vi til aftensmand hernede, gutter? Det var 10 ud af 10. 10 ud af 10? Var det lækkert? Laksen var god. Og nu skal lige spørge, falder ned i rulletrappen. Vi er på vej over mod lavsningen. Hvis vi ikke har fået nævnt det, så er vi blevet inviteret af Arbejdernes Landsbank ind via IP-lounge hernede. Som er et helt fedt arrangement. Vi har virkelig en flot lounge, og det kører bare derude af det hele. Ja, og det gør. Der er alting til os. Aftensmad, drinks, snacks. Det kører. Vi er meget snart ved at være klar til Maus vs. T2. Der er god stemning her. And it's certainly going to be that way with these two teams clashing. It's a time to find out who... The teams are on the stage. Hooksy, come on over here. You've got the home crowd advantage. Torsi! Nå, nu har de lige været i gang med første map, hvor G2 vinder. Hvor meget vandt de, kan du huske det? 13-9. 13-9 endte det simpelthen. Nu har vi lige en kort pause, inden at vi skal ind og se noget mere. Emilia Sund. Esklerts Slice. Det bliver jeg nødt til. Men vi ses i hvert fald der. Nu har der simpelthen lige været, hvad kalder man for noget, sceneløbere. Og trofæet er væltet, det ved ikke rigtig, hvad der er sket. Der er pause. Lasse Bækkelund har stjålet det. Nej, det tror jeg ikke. Men vi ved ikke lige, hvad der foregår lige nu. Men vi håber i hvert fald snart, at vi er klar igen. Ikke godt? Jo, vi skal hjem, da. Ja, vi skal hjem igen. Gamle mand derovre. Det er åbenbart gået helt galt. Vi er stadig ikke i gang, så er gået et par minutter nu. Slåskamp var det hele. Der er slåskamp, der er baneløber, der er hele muligheden. Men vi håber snart, at vi kan komme i gang igen i hvert fald, så vi kan få set, hvem der rører videre til semifinalen. Hold det overvej. Vi er simpelthen færdige for i dag. Lyset er voldsomt dårligt lige nu. Men det var G2 og Navi, der gik videre. Så hvad har vi egentlig at sige til det? Det er jer, der er eksperterne. G2 er meget fedt. Navi er egentlig også meget fedt, så det er okay. Ja, det er lækkert. Jeg ved ikke. Vi prøver lige igen med bedre lyd. Vi er færdige for i dag. Og nu skal vi mod Fyn igen. Jeg håber, jeg kunne lige se med. For lige stop. Vi er så småt ved at vende hovedet mod Fyn nu igen. Det har været en fuldstændig fantastisk dag, og endnu en gang tak til Arbejdernes Landsbank for, at vi blev inviteret over. Selvom det har været en anderledes vlog, end vi plejer at lave, så håber vi stadig, at I synes, det er fedt. Skriv gerne, hvis I vil se mere. Tak for I så med. Subscribe, man. Subscribe til os. Like. Sætter pris på det. Hej.